Hvad skete der lige der? Var du ved at prøve på at opnå en avlsgodkendelse, eller hvad? Den er flot. Det ved jeg godt, og det kunne jeg tage så. Altså fuld navn Alcatraz. Ved du hvad Alcatraz det er, Asger? Jeg kan ikke huske det. Alcatraz er verdens mest bevogtede fængsel. Sådan, nu står den til respekt, kan du sige. Yderste ben står den foran. Eller foran. Den er stedig. Jeg elsker at stå herovre. Hvad stiller jeg ikke på? Vender lige forkert, men det står rigtigt. Nej, han vinder ikke forfra. Jeg elsker det der med, at den er sådan, det der sort. Hele fronten er sort, og så kommer der hvid. Den er god, der lige på tuden der. Det kan jeg ikke.